Dag 3 på Monterey Island. Hver af Canania. Blå himmel. Lille havsigt. Og vi skal bare være noget morgenmad nu. Og så skal vi til vores anden dag, hvor dykker CLFG nu. Det er godt, det kan vi skal lave i dag. Men ifølge bogen der, så har vi sådan taget sektion 1 og 2. Det er de første 2. Første dag i går. Og nu skal vi have sektion 3 og 4, som er sådan noget med at tage masken ud, eller regulatoren ud af munden, og sådan noget. Det var fedt. Har du sagt, at vi var 15 meter nede? Nej, vi var ikke 5 meter nede. Ja, det var. Jeg var 15 meter nede. Ja, vi var 5 meter nede. Jeg var 16 meter nede. Min virker ikke så. Vi var 15 meter nede åbenbart. 16 meter. 16 meter, men min halvøjden virker ikke, så den skriver den 13 meter. Scuba diving. Open water course. Bestået med 100%. Ja. Så er det også klart lidt godt. Sun's out. Guns out. Solbriller out. Beach. Here I come. Hvad vil du estimate det til at være? 25. Fedt, mand. Dejligt at sådan være her. Det værste er bare, det er svært at slappe af. Og det mener jeg selvfølgelig, at det er hårdt at ligge i en hængkøje. Lige ned til vandet. Dreng. Og bare slappe af nede i solen. Der er en ting, man godt kunne vente sig til. Lige en doggy og en mobil. Du går den lille af. Den er lækker, skal. Det er mega